Hej, jeg vil gerne fortælle om vores nye produkt, som vi har importeret fra Tyrkiet. Det er en badesæbe, som man kan se på kameraet. Så åbner jeg, så man kan også se indholdet. En grøn. Farven kommer fra olivenolie og laurbærblad. Det vil sige, at den er lavet af olivenolie og laurbærolie. Og 100% naturlig. Ideen har vi fået i Tyrkiet. Det er altså en kendt husmorråd mod aflusning af børn. Og så vil jeg gerne vise jer, hvordan man kan bruge den, og hvordan man afluser børn. Det har faktisk været sådan, så vores børn er lusefri, efter vi har begyndt at bruge den her sæbe. Nu viser jeg, hvordan man gør det. Kom der. Så har vi en frivillig dreng her, meget glad. Vil gerne udsætte sig for det her. Der har vi sådan en ny sæbe her fra pakken. Lige pakket ud. Det er faktisk lidt stærkt, men godt. Men duften det går væk efter noget tid. Det vi gør er, uden at det er så koldt, lige temperere vandets varme. Gør håret godt vådt. Det er bare ligesom man gør det på hånden. Bare køre det på hovedet, på håret. Og sæben godt ind. Og den skummer faktisk rigtig godt. Og masserer den ind. Helt til hovedet på den. Cirka 2-3 minutter på det side. Og bliver ved med at massere den til hovedbunden. Jeg vil anbefale, at man bruger den her sæbe i starten, hvor man vasker det 2 gange, og når man har fået styr på lusene, og så kan man faktisk nøjes med at bruge den kun 1 gang om ugen, inden man bader børnene. Det vil sige, at man kan vaske håret med det her sæbe, og så bruge efterfølgende sin egen sæbe og balsam. Og sæben er beregnet til at bruge til hele kroppen, og faktisk også den dejlige blødgørende, og det kan bruges så ofte man vil. Jeg tror nok, det er en lyd af det her. Skylle den grundigt. Så gentager behandlingen en gang til. Man skal faktisk næsten ikke bruge ret meget sæbe, og sådan en faktisk kan holde meget længe. Altså sæben sælger vi til 45 kroner stykket for 3 til 99, og man kan ringe til min kones nummer, det er faktisk hende der står for det, på 24 22 46 90. Og man kan også maile til hende på kubertkæsken @live.dk kan jeg måske lige få min kone til at skrive det på et stykke papir, så jeg kan se det på kameraet. Yeah. Nu er den også skyllet godt. Nå, det er. Så tørrer vi håret godt lige ned. Du skal ikke kigge.
Efterfølgende kan man bruge sin egen shampoo og balsam, men jeg synes ikke det er nødvendigt, for det den gør så håret dejligt blødt. Så det var en lille reklame. Tak, Reiner. Så har jeg sådan en dobbelttænder lusekam, der har jeg så købt på apoteket, og den bruger jeg. Og så er jeg så en tandbørste. Det kan også være brugt, den er så ny, men bare for at have en brugt tandbørste, det skulle være godt nok til det. Så kan man kæmme. Så nu har vores barn ikke lussat. Jeg demonstrerer bare hvordan man kan gøre det. Så kigger man altid, om der er noget, og hvis der er noget, så kan man se det. Så kan man se det, inden vi kigger ind i kammen. Og vandet skal være kogende varm. Så bruger man børsten til at vaske. Og være lige helt sikker, at der er ikke noget inde i kammen. Og så gentager. Og kæmpe barnet indtil der er ikke mere tilbage. Men det skal gerne være sådan, så at lusene faktisk ikke kan lide saben.